Jeg hedder Charlotte Engel, og jeg stiller op til næstformandsposten i Dansk Sygeplejeråd. Kære ledere. Ledelse er en selvstændig disciplin. Det er jer, der sætter holdene derude. Men med en øget forventning om høj kvalitet i opgaveløsningen, færre medarbejdere, presset økonomi, flere og flere antal kronikere, flere og flere forventninger for både borgere og patienter og pårørende om at blive inddraget i pleje, behandling og forløb, så skal I sikres uddannelse, der matcher de forhold. I skal tænke både professionelt og kreativt. Det kræver, at I har mulighed for at mødes, videndele og spare. Sygeplejerske skal lede sygeplejerske. Det skal de for at sikre, at de rette kompetencer er til stede på det rette tidspunkt. Høj kvalitet i opgaveløsningen, som en forudsætning for udvikling og forskning af sygeplejen og for at sikre det gode arbejdsmiljø. Desværre ser vi flere og flere steder, at det er presset, også på det strategiske niveau. Det er ikke i orden. Hvis jeg bliver næstformand i Dansk Sygeplejeråd, så vil jeg arbejde for en sammenhængende organisation, hvor engagement, tillid og forskellighed ses som en styrke for at skabe de bedste løsninger for fremtidens sundhedsvæsen. Rigtig god generalforsamling.